bedste ven. Ja. Yeah. Kommer an på forholdene, om det skal være lovligt. Prostitution. Der er jo mange former for luder. Der er dem, der får penge for det, og der er dem, der ikke får penge for det. Billig. Unødvendigt. Ja, det er jo en anden måde at organisere sit liv på. Det er en anden måde at tjene penge på. Jeg har svært ved at forholde mig til det. Et negativt ord. Jeg ved ikke. I hvert fald et ord, et misbrugt ord. Nej. Svin. Ikke af personlig holdning. Sorte. Nej. Jeg kan ikke lide ordet. Det kommer an på sammensætningen i, om det er kaldeord, eller om de skal være her, eller ej, eller... Forkert beskrivelse af en indvandrer. Indvandrer? De må gerne blive i Danmark, hvis de kan opføre sig ordentligt, ellers så skal de hjem. Bøsse. Negativt ladet ord af en person, der tiltrækker samme køn. Sigmund. Næppe. Venlige mennesker. Og rare mennesker. Med stort hjerte, faktisk. Ja. De bedste venner, du kan få. Bedste ven. De skal også være her. Så er der flere kvinder til os.